Velkommen til, og det her foredrag det skal handle om sport og doping. Jeg vil prøve at kigge lidt på, hvad doping er for noget, hvordan det virker, og hvor dygtige vi er blevet til at bekæmpe det. Det er de tre store spørgsmål, som vi skal se på nu. Det første spørgsmål, som rejser sig, det er jo det her spørgsmål om, hvorvidt vi skal bekæmpe doping. Her har vi tre atleter. Vi har Marion Jones, Floyd Landis og så en anonym bodybuilder. Vi ved, at to af dem har taget doping, nemlig Marion Jones og Floyd Landis. Bodybuilderen ved vi ikke noget om, men alt taler for, at det har han, når man kommer til at se sådan der ud. Men jeg synes, det kunne være interessant lige at høre, hvordan stemningen er i forhold til det her projekt her, om vi skal bekæmpe doping. Så hvis vi kan lave her i studiet en kort og hurtig håndsopregning, hvor mange mener, at det er en god idé, at vi bekæmper doping? En lap i vejret. Det ser ud til at være alle minus en enkelt. Det næste, som jeg så vil spørge jer om, det er, og det behøves I ikke at svare på, men I kan prøve at formulere det inden for jer selv. Hvad er doping så for noget? Fordi hvis man har en idé om, at man vil bekæmpe doping, eller man vil bekæmpe et bestemt fænomen, så er det en meget god idé at have en idé om, hvad det er, og man har en definition på, hvad det er, man vil bekæmpe. Fordi hvordan kan man ellers bekæmpe noget, som man ikke ved, hvad er? Og mens I sidder og tænker over, hvad nu lige i verden det er, jeg gerne vil bekæmpe og gå ind for her, kan vi jo prøve at kigge på, hvad der er for nogle definitioner, der er på doping. Fordi det er jo, forholder sig jo faktisk sådan, at hvis man vil bekæmpe noget, så bliver man nødt til at vide, hvad det er, man bekæmper. Findes der så en god definition på doping? Det verdensomspændende antidopingagentur, WADA, har lavet en definition på det her, for det er jo dem, der bekæmper det, og de har en klokkeklar definition, som vi alle sammen forstår. Den lyder nemlig: doping defineres som forekomsten af en eller flere overtrædelser af de antidopingregler, der findes i kodexets artikel 2.1-2.8. Nu ved vi alle sammen, hvad det er for noget, der skal bekæmpes. Jo, det er klart. Hvad i alverden betyder det der, når det er, at man skal bekæmpe doping? Ja, det betyder, oversat til dansk, at doping er brugen af de stoffer eller metoder, der står på den til enhver tid gældende liste. Med andre ord, doping er det, vi bestemmer, det skal være. Det vil sige, vi har ikke nogen definition på doping. Ikke nogen leksikal definition i hvert fald. Vi har det, der hedder en ostensiv eller en udpegende definition, som siger, doping er det og det og det, men ikke det og det. Det er ligner jo altså en cirkulær definition, som vi godt ved, at det ikke er verdens bedste måde at have definitioner på. Det giver dopinglisten et tilfældighedspræg, som ikke er aldeles heldigt. Der er nemlig mere end 300 stoffer på listen, og lad os prøve at se på nogle af de almindelige, som vi alle sammen sikkert kan blive enige om, er doping. Amfetamin er en af dem, en stimulans. En anden er anabole steroider. En tredje er bloddoping. En fjerde, EPO. En femte, væksthormon. Klassiske stoffer, dopingstoffer med høj præstationsfremmende effekt, alle fem. Så sker der så det, at i 2006 kommer der et nyt stof på listen, en ny metode på listen, som er helt vild i forhold til det her. Og den kan man nu så også blive knaldet for og få 2 års karantæne for. Det er det her. Vand er nu på dopinglisten. Atleter, der tager vand, som er et klart præstationsfremmende middel, kan få 2 års karantæne. Ikke hvis de drikker det, sådan som det er i det glas her, men hvis de tager det som en intravenøs, gennem et drop i armen, hvor der måske er lidt salte og mineraler i. Det er stadigvæk kun vand, salte og mineraler, men hvis man tager det i et drop i armen, så er det doping, og man kan blive knaldet for det. I kan selv få lov til at sidde og overveje om, hvorvidt vi har en god test mod vand i øjeblikket. Spørgsmålet er så, hvordan kan et stof komme på listen?
Fordi at selvom vi har det, at listen har det her tilfældighedspræg, som den har på grund af sin definition, så betyder det jo ikke, at der ikke er nogen kriterier for, hvad der skal til, for at et stof kan komme på dopinglisten. Der er tre kriterier. Og af de tre kriterier, der skal to opfyldes, for at et stof kan komme på listen. Stoffet skal være præstationsfremmende, det skal være sundhedsskadeligt, og så skal det være imod sportens ånd. Kan man opfylde to af de her tre kriterier, så er et stof er det muligt at sætte et stof på listen. Men det her er ikke det er nødvendige faktorer, men det er ikke tilstrækkelige faktorer for at et stof skal komme på listen. Sportens ånd er et gummikriterie eller en gummiparagraf i den her sammenhæng, fordi sportens ånd består af en række værdier man har oplistet, og en af dem er sundhed. Det vil sige, at sundhed optræder faktisk to gange på listen, både som punkt nummer to og punkt nummer tre. Det vil sige, at hvis man nu tager sådan noget som slik, vingummier, som er fyldt med kulhydrater og derfor virker præstationsfremmende, så vil de fleste læger i den vestlige verden også være enige om, at det er et sundhedsskadeligt stof, og i den forstand opfylder det faktisk tre ud af tre kriterier. Så på den måde kunne vingummier jo efter de her kriterier komme på listen. Det er vingummier ikke. Det er der en række andre stoffer, der heller ikke er, selvom de er klart præstationsfremmende. Koffein er et af dem. Vi ved, at koffein giver ca. 10% forbedring på tid til udmattelse hos for eksempel cykelryttere. Det blev taget af listen i 2004. Kreatin, som er et stof, der forbedrer styrke og restitution med cirka også 5-10%, er heller ikke på dopinglisten. Det er øjenlaserkirurgi heller ikke. Tiger Woods, den amerikanske golfspiller, har fået foretaget øjenlaserkirurgi. Han har nu det, der hedder 15-20-syn. Det vil sige, at han ser bedre end normalt. Normalt syn er det, der hedder 15-15-syn. Det vil sige, at man kan se et objekt på 15 meters afstand. Tiger Woods har 20-15-syn, eller 15-20-syn. Det betyder, at han kan se et objekt, som almindelige mennesker med almindelig syn kan se på 15 meters afstand, det kan han se på 20 meters afstand. Det er en klar fordel, når man spiller golf, at man er i stand til mere præcist at aflæse banens kontur og struktur. Så det er et præstationsfremmende indgreb, han har fået der. Det er ikke forbudt. Kontaktlinser kunne man vel i princippet også smide på her. Fordi de forbedrer jo også ens præstation. Så vil folk indvende, jamen man er jo nødt til at bruge kontaktlinser. Jeg er nødt til at bruge kontaktlinser, hvis jeg skal dyrke sport, for ellers kan jeg ikke se noget. Så derfor så er det vel fair nok, at jeg bliver løftet op til det normale niveau ved at kunne bruge kontaktlinser. Men det samme argument vil man jo kunne bruge om folk med en lav blodprocent, med en hematokritværdi, som nogle af cykelrytterne manipulerer med, som heller ikke er lige så høj som det normale. De skulle vel så også have lov til at løfte deres hematokritværdi op til det normale. Men her bruger man argumentet, at nej, fordi det er jo det genetiske lotteri, der afgør, hvem der bliver store atleter og hvem der ikke gør. Men det argument burde vel så også gælde i forhold til folk med nedsat syn. Bare ærgerligt, makker. Du kan ikke få lov. Så er der selvfølgelig alle de smertestillende præparater, som man kalder for NSAID-præparater, som bliver brugt i vid udstrækning af en række atleter, og som har ubehagelige bivirkninger, og i den forstand er bevisligt sundhedsskadelige, men som heller ikke er på listen. For slet ikke at tale om p-piller til kvinder, de er heller ikke på listen. De indeholder det kvindelige kønshormon, men er præstationsfremmende i den forstand, at der er nogle kvindelige atleter, der bruger dem i forbindelse med konkurrencer, fordi at hvis de fortsætter med en pakke umiddelbart efter, at den anden er slut, så kan man undgå at få sin menstruation, og på den måde kan man præstere bedre. Er der en række kvinder, der mener, at de har en præstationsnedgang, når de har menstruation, men hvis de fortsætter med at bruge p-pillerne på den her måde, så har de det ikke. Nu var det ikke ret længe, så får vi en mandlig p-pille, baseret på nandrolon og testosteron. I ligestillingens navn, så burde det nødvendigvis være sådan, at mænd jo også skulle have lov til at tage den. Det tvivler jeg på, at de får lov til, fordi der netop indeholder testosteron og nandrolon, og derfor er kraftigt præstationsfremmende, men
Det betyder så til gengæld, at vi må droppe ligestillingskampen. Lad os prøve at kigge på et enkelt af de her stoffer her, for at se, hvordan det virker. Det er blevet sagt om EPO, at det giver lige de sidste 2%. Det var det, Jesper Skiby sagde i sin biografi. Det er også blevet vist i laboratoriet, at på maksimal præstationsevne, der giver EPO et sted mellem 8-12% forbedring på det, der hedder maksimal iltoptagelse. En af vores kollegaer på Institut for Idræt, Carsten Lundby, så på det her og tænkte, jamen hvis man kigger på Tour de France for eksempel, så er det jo ikke en præstation, som foregår på på ens maksimale iltoptagelse. Den foregår cirka på 80% af ens maks. Hvilken effekt har EPO her? Han havde to forsøgsgrupper. En kontrolgruppe, som fik et placebostof, et uvirksomt stof, og så havde han en gruppe, som fik EPO. Det er den grå gruppe. Så målte han deres tid til udmattelse, inden forsøget gik i gang, altså inden de var blevet behandlet med EPO, og man kunne se, at de to grupper havde cirka samme præstation. Så begyndte den grå gruppe, EPO-gruppen, at få EPO, og efter 4 uger kunne man se, at de havde en væsentlig præstationsfremgang målt i tid til udmattelse. Efter 11 uger, hvor de stadigvæk havde fået EPO, var den præstationsfremgang stabil, det var den samme. Alt i alt kunne man se, at EPO-gruppen havde en præstationsforbedring på 54% i målt i deres tid til udmattelse. Det er ikke det samme som, at hvis man sætter en cykelrytter, der bruger EPO, op over for en cykelrytter, der ikke bruger EPO, og lader dem køre om kap, at EPO-cykelrytteren så vil komme i mål 54% før. Men det betyder, at alle de gange, hvor man ikke kan ligge på hjul, som man gør i cykelsport, men hvor man skal selv sidde i et udbrud, eller man skal køre et udbrud ind, eller ikke mindst, hvis man skal køre op ad et bjerg, at man så har en kæmpe ekstra fordel ved at have brugt det her præstationsfremmende produkt. Det betyder alt andet lige også, at en cykelrytter, som ikke bruger EPO, skal have en helt fuldstændig exceptionel fysiologi, hvis vedkommende skal vinde Tour de France for eksempel over konkurrenter, der bruger EPO. Det har rytterne godt vidst i nogle år. Hematokritværdi er sådan et begreb, som tit florerer, når man snakker om brugen af EPO. Vi får lige et lynhurtigt kursus i her, hvad det betyder, hvad det begreb dækker over. Hvis man har en utrænet person og ser på hans blodvolumen, så vil vedkommende have ca. 5 liter blod. Blodet består af to komponenter. Det vil man kunne se, hvis man tager bare en lille blodprøve i et reagensglas, lægger det i en sok og svinger den i 5 minutter. Så vil man kunne se, at blodet skiller sig sådan, så de tungere røde blodlegemer ligger sig i bunden, og den lidt lettere plasma ligger sig på toppen. Det fordeler sig som de røde i bunden og den gullige plasma øverst. Så kan man måle på, hvor meget der er af de to elementer, og i vores eksempel her, der er der 2,25 liter røde blodlegemer. Det giver en hematokritværdi på 45, fordi hematokritværdien er udtryk for den procentvise andel af røde blodlegemer i blodet. Hvad sker der så, hvis vi sætter vores person til at udholdenhedstræne? Ja, hvis vedkommende har gjort det over en årrække, så ser man, at den samlede blodvolumen stiger. Der kommer simpelthen mere blod, måske helt op til 7 liter hos gode udholdenhedsatleter. Men vi ser samtidig også, at de to elementer af blodet ikke stiger lige meget. Plasmamængden stiger mere end mængden af røde blodlegemer. Det vil sige, relativt set er der blevet færre røde blodlegemer, selvom der absolut er blevet flere. Vi er gået fra 2,25 liter røde blodlegemer til 2,8 liter røde blodlegemer. Konsekvensen er, at hematokritværdien er faldet. Det vil sige, at når man laver udholdenhedstræning, så falder hematokritværdien. Så det er ikke sådan, man kan sige, at vedkommende han har en rigtig høj hematokritværdi, fordi han er kommet i super form. Nej, hvis man er kommet i virkelig god form, så har man fået en lidt lavere hematokritværdi, end man havde i udgangspunktet. Det er det, der sker hos cykelryttere, når de
de konkurrerer og kommer i form op til Tour de France. Det har man selvfølgelig vidst nogle år. Bjarne Riis kørte for cirka 15 år siden på et cykelhold, der hed Gewiss Ballan. Det hold var kendt for at have en rigtig, rigtig dygtig læge, der hed Michele Ferrari, som var i stand til at give de her ryttere de blodprofiler, de skulle have. Hvis man ser på, hvilke hematokritværdier de havde uden for sæsonen, så opdager vi, eller kan ret tydeligt se, at de ligger omkring cirka 40. De værdier er blevet målt i december 1994. Så blev de så målt cirka et halvt år efter under Giro d'Italia, hvor de her ryttere er i topform. Nu kan man se, at de alle sammen har løftet deres hematokritværdi med et sted mellem 5, 10, 12, 14 procentpoint op til over 50. Ikke et udtryk for, at de er kommet i bedre form, fordi de nu er i sæson, men et udtryk for, at de højst sandsynligt har brugt præparater som EPO, der booster mængden af røde blodlegemer. Holdet her var altså på det her tidspunkt det bedst præparerede cykelhold i verden. I 1995 var der i Tour de France det, der hedder en holdenkeltstart, altså hvor holdet kører en samlet tidskørsel. Den kørte de i en helt fænomenal tid med et gennemsnitsfart på ca. 55 km i timen. Dengang sagde samtlige eksperter, at en sådan tid næppe nogensinde ville blive overgået. Den var helt fænomenal. I 2005 havde man så en holdtidskørsel, som var stort set identisk med den 10 år tidligere i 1995. Stort set identisk. Men hvis man plotter Gewiss Ballans tid ind fra 1995 i 2005 skemaet, så vil man kunne se, at de vil blive nummer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gewiss Ballan ville være havnet på en ynkelig 14. plads i 2005. Verdens bedst præparerede cykelhold. Der er sket noget med sporten i den periode. Eller rettere, det der skulle være sket, den bekæmpelse af doping, som vi siger har fundet sted, har måske ikke været helt så effektiv, som man taler om, at den måske har været. Jeg medgiver, at der selvfølgelig også er sket noget på træningsområdet, og måske også på cykelområdet, men det er ikke en tilstrækkelig forklaring. Der har været en øget gennemsnitshastighed i turen. Det må være konklusionen. Spørgsmålet er så, om det betyder noget særligt. Og her kommer der en lille smule matematik, en lille smule fysik, som jeg ikke er ekspert i, men som jeg nogenlunde kan forstå. Pointen er, at det, der er den helt afgørende modstand i cykelsport, er vindmodstanden. Det er den afgørende kraft, der skal overvindes. Vind har masse, som skal flyttes. Den har tre dimensioner. Hastighed har kun én dimension. Men det er sådan, at vindmodstanden vokser med kvadratet på hastigheden. Det betyder, at hvis man kører dobbelt så stærkt, så stiger den kraft, man skal bruge med 8 gange. Kraften er en konstant, som man ganger med hastigheden i anden, altså vindmodstanden her, er den konstant gang med hastigheden i anden. Men det mekaniske arbejde, som rytterne skal udføre, det vokser, altså de watt, som de skal træde i pedalerne, det vokser med hastigheden opløftet i tredje potens. Det vil sige, vi får en formel, der ser sådan her ud, hvor P altså er den power, og D, det lille D, betyder drag, altså den modstand, som der er i vinden, er altså proportional med en konstant gang med hastigheden i tredje. Så hvis vi begynder at kigge på den forskel, der er i gennemsnitshastighed i turen, og ser, hvad betyder det for den effekt, den power, det energioutput, den ildoptagelse, som rytterne skal yde, hvad betyder det så? Hvis man kigger på, tager gennemsnitshastighederne fra 1990'erne, som er den periode, hvor EPO var den store ting i cykelsporten, og sammenligner det med 2001'erne, hvor vi har haft en forhåbning om, at EPO mere eller mindre har været udryddet, så kan vi se, at hastigheden er steget fra knap 39 km i timen til godt 41 km i timen. Det er en øgning på ca. 5% i gennemsnitshastighed. Vindmodstanden er jo så øget med ca. 10%, altså 5 km i timen opløftet i anden procent, potens ca. 10%. Men det arbejde, altså den power, der så skal ydes af rytterne, er så skal vi jo så opløfte i 3% potens. Det vil sige, at den er vokset med ca. 16%. Rytterne har altså øget deres ildoptagelse med 16%, og de forbrænder 16% mere energi. Og sammenligner man med
1980'erne, hvor der jo ikke blev brugt EPO, al den stående EPO først blev opfundet og anvendt sidst i 80'erne, så kan vi se, at der er en forskel i gennemsnitshastighed på 11% og et forskel i energiforbrug og ildoptagelse på forbløffende 37%. Der er en række andre forskelle, der skal tages med ind i vurderingen her, men alt andet lige må vi sige, at de her data her i hvert fald ikke tyder på, at brugen af præstationsfremmende midler ikke længere finder sted i cykelsporten. Afslutningsvis her må vi stille os spørgsmål, i hvor høj grad kan doping spores? Ja, det kan det godt. Det kan godt spores. Der findes test, men de er ikke særlig effektive. Et af de argumenter, man så som regel hører, når man siger, jamen det er klart, fordi kontrollen, det er kattens leg med musen, kontrollen er altid en lille smule bagefter atleterne. Men hvis man så ser på, hvad det er for nogle stoffer, atleterne bruger, og hvornår de er opfundet, ja, så kan vi se, at væksthormon, det er fra 1985, altså snart 25 år gammelt. EPO, 1987, 22 år gammelt. Bloddoping, 1972, 37 år gammelt. Ingen af de her ting kan spores endnu. Alle tre ting er hamrende effektive som præstationsfremmer. Så det er ikke helt rigtigt det der med, at atleterne jo hele tiden er et skridt foran, medmindre de her skridt er på over 20 år. Så konklusionen er altså, at vi har at gøre med et fænomen, doping, som stadigvæk spiller en aktiv rolle i sporten og sikkert også i cykelsporten. Produkterne er virkningsfulde. Vi ved, de virker, vi kan se, de virker, og de virker mere end de 2%, som en række atleter har været fremme og sige. De er langt mere effektive, og problemet er så samtidig, at vi er ikke særlig gode til at spore de her stoffer her. Det er der kerneproblemet, eller det er der dopingsagen står i dag. Tak fordi I lyttede.